det her, det er altså ikke en bog, man skal tabe ned over tæerne, hvis man er ved at falde i søvn. Men i øvrigt falder man ikke i søvn, når man læser den. Det er en vanvittig spændende beretning om manden, som blev en af USA's allerstørste præsidenter, og som var helt vigtig for os andre, da det gjaldt om at få den kolde krig afsluttet på en fornuftig måde.